Hej små børn. I dag skal vi høre om 2. verdenskrig, og for at kunne forstå, hvordan den gik i gang, skal vi først lige høre om optakten. Da 1. verdenskrig sluttede, skulle tyskerne skrive under på Versailles-traktaten. Dette betød, at de skulle betale en masse penge i krigsskadeerstatninger. Derfor havde tyskerne ingen penge. Så da hele Europa kom i finanskrise, var tyskerne bare ultrapressede. Og de valgte derfor noget nyt til at regere deres land, nemlig nazistpartiet. Hitler viste sig som en god taler for sit parti, og i 1921 blev han partiets leder. Partiet ønskede at knuse kommunismen. Hitler vidste, at Tyskland var i krise, så han brugte det til at komme til magten. Han lovede landet og folket penge, arbejde og en meget, meget god fremtid. Han holdt en tale, hvor han snakkede om sine mål. Denn die Idee und die Bewegung sind Lebensausdruck unseres Volkes und damit ein Symbol des Ewigen. Es lebe die nationalsozialistische Bewegung! Es lebe Deutschland! Nu skal vi se, hvordan en dansk familie reagerede på denne tale. Den 9. april i år 1940 gik en større tysk hær hen over den danske grænse. Den danske regering valgte dog at overgive sig til tyskerne. Lidt over kl. 8 var kampene forbi, og 16 danske soldater var døde. De danske politikere ønskede at beskytte Danmark og danskerne imod krigens rædsel. Prisen blev dog, at Danmark skulle hjælpe Nazi-Tyskland i krigen. Nu kan I se, hvordan krigen udspillede sig. Under 2. verdenskrig dræbte nazisterne 6 millioner jøder. Man kalder det her massemord for holocaust. Antisemitisme, det at være racistisk mod jøder, var en vigtig del af nazismen. Så da Hitler kom til magten i 1933, kom der en del antisemitiske love, som gjorde det uudholdeligt for alle jøder at bo i Tyskland. I 1941, da Tyskland angreb Sovjetunionen, dræbte man jøderne med det samme. Tyskerne besluttede, at alle jøder i Europa skulle dræbes i løbet af 1941. I Danmark kom jødeforfølgelsen også. I Danmark beskyttede den danske regering, altså alle politikerne, jøderne. Men da regeringen gik af den 29. august i år 1943, og tyskerne fik magten i Danmark, blev linjen over for jøderne meget hård. Tyskeren Werner Best skulle ordne jødeaktionen og arbejde tæt sammen med en tysk agent ved navnet G.F. Dukwitsch. Så den 28. september i år 1943 havde de mænd en samtale, hvor Best fortalte, at jødeaktionen skulle ske natten til den 2. oktober. Der var på det tidspunkt allerede kommet en masse skibe, som skulle sejle jøderne til koncentrationslejrene. Koncentrationslejrene var der, hvor man gav jøderne slavearbejde eller dræbte dem. Men da en dansk politiker, Hans Hedetoft, hørte om jødeaktionen, skete dette. Da Danmark var besat, ønskede de danske politikere at beskytte Danmark og danskerne imod krigens rædsler. Prisen blev dog, at Danmark skulle hjælpe Nazi-Tyskland med krigen, og dansk landbrug skulle producere store mængder mad, som blev solgt til tyskerne. Og den danske industri begyndte også at hjælpe tyskerne. Værnemagten krævede, at den danske regering erklærede Danmark i undtagelsestilstand og blandt andet indførte dødsstraf mod danskere, som begik sabotage. Men selvom Danmark havde denne samarbejdspolitik, var der nogen, som kæmpede imod, nemlig modstandsbevægelsen. For under besættelsen var der danskere, der ville bekæmpe den tyske værnemagt. De ville svække tyskerne i Danmark og støtte de allieredes kamp og krig imod Tyskland. Fra efteråret 1943 blev der dannet hemmelige militærgrupper over hele landet, hvis opgave var at støtte en mulig invasion. Men så, den 29. august i år 1943, valgte den danske regering at træde tilbage. Det skete efter en måned med en masse demonstrationer og sabotager i Danmark. Dette kaldes augustoprøret. Samarbejdspolitikken sluttede altså, og Danmark kom under Tyskland. Dette banede vejen for Danmarks senere optagelse i de allieredes rækker. Men så, den 4. og 5. maj, skete noget, DK havde ventet på i 5 år. Befrielsen
Folk var så glade, at de gik ud på gaden og brændte deres mørklægningsgardiner. Det var endelig frihed til Danmark. Som I måske har lagt mærke til, befinder vi os ikke længere i Europa. Det var fordi det var en verdenskrig, så det skete sjovt nok i hele verden. Lige nu befinder vi os i Asien. Den 7. december i år 1941 angreb 553 japanske fly den amerikanske flådebase på Hawaii. Og derefter var der krig mellem Japan og USA, hvilket fik Tyskland til at gå i krig med USA. Og så var der jo også Midway. Midway var et søslag, som fandt sted fra den 4. til den 7. juni i år 1942. Det var amerikanerne, som vandt dette slag. Nu skal vi være meget stille, børn, for vi befinder os nemlig i Det Hvide Hus. Ja, ser I. Der var nemlig det, at præsident F.D. Roosevelt døde den 15. april i år 1945. Så kom der en ny præsident til, som hed Harry S. Truman. Og han skulle tage en vigtig beslutning. Og nu kan I se, hvad det var. Japan overgav sig den 2. september i år 1945 på grund af disse bomber. Og 2. verdenskrig var hermed slut. Ligesom vores historietime. Jeg håber, I har fået noget ud af det. Farvel til næste gang.